Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forskings YouTube-kanal. Det er mig, som der er Mr. Forskning. Og whoop, whoop, vi skal have noget mere Farming Simulator her på Mollegården i Farming Simulator 2019. Okay, klokken den er sådan like 2:30 om natten. Det er fordi, jeg ikke rigtig har fået spillet siden sidst, at vi snakkede sammen. Så derfor tror jeg lige, at vi tager lige og sover en 4 timer her inde i stuehuset. Det er sådan set fedt nok. Og så går vi ellers bare ud og ser til det hele. Fordi som sagt, der er ikke blevet lavet noget sådan rigtigt siden vi forlod hinanden sidst. Den mener, at der er noget fertilized 50% kun. Ja, men vi prøver at køre lidt økologi, tænker jeg lidt. Jeg ved ikke, hvad det her... Det var noget kalk, vi har heroppe i, ja. Super. Og vores sprøjter har vi solgt, og det... Det ser da meget godt ud, det her. Det gør det da. Lad os lige prøve. Sådan der. Hvorfor den gør det? Det er jo mærkeligt noget, det der. Sådan der. Bum. Det så da lidt sjovt ud, faktisk. Vi har noget weather her, så det er sådan set fedt nok. Vi har vores travler her. Vi har nogle ting her, vi nok skal af med på et eller andet tidspunkt. Hvad kan vi sælge, eller hvad? Nej, vi kan lave den. Repair. Ej, det er 4 timer. Puha, det er ikke godt. Vi kan faktisk også sælge den her. Så det er sådan set, det er sådan set fedt nok. Men John Deere, han klarer den. Han kan godt lide det. Så skal vi ikke bare lige holde øje med vores lille mark her. Okay, vi er simpelthen fremme nu. Vi har sat det lidt op, men lad os lige prøve at se, hvad der sker, hvis nu vi sætter den på 1. Og så er der jo selvfølgelig noget weed her. Det skal vi altså have ordnet. Jeg troede faktisk lidt, vi var lidt heldige med ikke at have fat i noget som weed af en art. Men ja, sådan er det jo nu engang. Der vokser ukrudt alle steder, og det må jo næsten være den her, vi skal have fat i det. Fordi den sorterer simpelthen de gode crops med de dårlige ukrudt, tror jeg nok. I hvert fald sådan, jeg har forstået det. Lad os lige prøve her. Og så prøver vi lige at køre derned. Og så tror jeg, at vi hyrer en rigtig guttermand til at køre den her bitte travler her. En bitte John Deere. Så jeg unfolder. Se om det virker det her. Det er faktisk lidt spændt på. Til lidt seed, grass. Nej, du skal bare... Sådan der. Og så hopper jeg lige ud en gang. Og så... Se, alt ukrudtet her. Det bliver simpelthen bare fjernet. Det er sådan set lækker nok. Så skal vi ikke bare lige give ham tid til at få ordnet det. Okay, vi er ved at være sådan okay færdig her. Jeg valgte lige at tage over fra min guttermand her, fordi jeg synes, han gjorde det lidt langsom. Og så tænker jeg lidt, hvis jeg kører sådan rundt her, ligesom jeg plejer at slå græs i tidernes morgen, så er det nok lidt hurtigere, eller i hvert fald, jeg skal ikke bare sidde og glo på ham i hvert fald. Så det er sådan set fedt nok. Men som I kan se her, vi mangler meget lidt grønt ud på marken. Det er sådan set også det er sådan set blær nok. Så nu gælder det simpelthen bare om at få den her mark her til at spille og sørge for, at vi får lidt kapital. Fordi det, der sådan er planen, det er eventuelt at købe en farm, kan man sige, der, hvor det er sådan, at de genererer noget møg, simpelthen, som vi kan bruge til at gøde de her marker her, sådan som vi faktisk er 100% selvforsynende. Så det vil sige, at alt det skidt og bag, som de her grise eller køer, de kommer ud med, det kan jeg simpelthen bruge til at sprøjte mine marker, som jeg så bruger til at fodre mine dyr med. Så det er sådan set fed nok for at få lidt ud af produktionen. Og så er det jo også lidt mere økologisk end alle de her pesticider her, som man putter i produkterne i dag.
Men som sagt, der er stadigvæk lidt langt endnu. Det er en lidt dyr affære, og jeg mener stadigvæk, jeg skylder en 300.000 i banken, og jeg har altså kun 13.000 på min konto. Så det er sådan lidt alfa omega, at jeg får over et vognlæs i hvert fald her i, sådan så vi har lidt på kistebunken i vores silo. Men skal vi ikke bare til at blive færdige med den her, så vi kan komme videre. Sidste streg her. Det bliver godt det her. Og der er stadigvæk masser af service i den endnu. Der er masser af diesel på. Det er sådan set fedt nok. Jeg tror, vi er færdige nu. Sådan der. Vi slukker den. Der. Holder den sammen. Og whoop whoop. Så burde vi næsten ikke at have brug for den sådan mere i hvert fald. Men nu ser vi i hvert fald, hvordan det går. I hvert fald, den er... Der er lidt herude. Men ja, det er altså ikke til at, det er ikke til at finde ud af. Men i hvert fald klokken er 10.34, hvis jeg lige går ind og får min eftermiddagskaffe, min eftermiddagslur her. Jeg er ikke træt. Så det vil sige, at jeg bliver faktisk nødt til at spole frem, og så ellers bare vente. Jeg havde altså lige håbet på, at man lige kunne gå ind og lige få en gang eftermiddagskaffe der, imens at den lige står og vokser derude, som man siger. Fordi man kan nemlig holde øje med her og se her growing. Den er stadigvæk sådan lys grøn, ser ud til. Det er sådan set fed nok. Jeg ved ikke lige, hvad den kom og sagde til mig der. Weight pain med 44. Oh, man. Ævbæv. Men i hvert fald, vi venter bare til den når næste fase. Imens jeg venter, så tror jeg lige, vi skal ind og kigge på animal pens her. Så vi har chicken coop, vi har large chicken coop, vi har cow simpelthen. 100.000, og large det er 300.000. Horse det er 50.000. Så har vi et large horse, det er 95.000. Pig, det er eddermame 90.000 og 52. Hvorfor det? Hvorfor koster det så meget? Nå. Så det vil sige, det, altså det billigste, det er sådan set en grise ting. Det kan godt være, vi skal have nogle gris, så faktisk. Til at være, altså kan de være, altså den kan vel godt ligge her, ting. Altså det er lidt træls, at det første lugt om morgenen, det er gris. Det er lidt uheldigt. Det kan jeg godt se. Har vi plads andre steder? Vi kan ikke lægge den der, vel? Nej, det kan vi ikke. Den kommer til at gå ind over der. Ja. Ved jeg, der er nok ikke andet for... Altså, hvis der er sådan, jeg vil have en grisefarm, ikke? Så bliver jeg nok nødt til at lægge den her. Lige ud for hoveddøren. Ja, ja, men altså heldigvis så får vi ikke så mange gæster, der kan sige, at det lugter hjemme ved os, som man siger. Så det er sådan... Altså, man kan vel fjerne den her brit, og så bygge et nyt hus, tænker jeg. Jeg synes i hvert fald, at vi skal have et hus. Det synes jeg. Så jeg tror bare, vi prøver at arbejde lidt på at få, købt den der grisen. Det synes jeg faktisk. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Sådan der, vi fik faktisk ryddet pladsen her, så det er sådan set fed nok, og vi er kommet længere op her, kan jeg se. Stadigvæk kun 50% fertilized, men det må vi altså lige klare os til. Vi arbejder lidt på sagen om at få plads til en svinefarm her. Så jeg tror bare, at det vi gør, det er, at vi går ind i banken og ser, kan jeg låne så meget? Vi siger, at låne så meget. Det kunne jeg! Plus lidt ekstra. Sådan der. Der er nemlig lidt udgifter. Så vi er oppe at skylde 445.000 lige nu. Det er sådan set lidt skidt. Så jeg går ind og køber animal pens. Jeg går tilbage her og køber pig. Sådan der. Ja. Jeg vil gerne købe den nu. Nå. Der. Ej, det er løgn. Den collider med en object. Åh, det er den der. Se her, der må jeg godt ligge. Listen. Jeg tror, det er dem der. Oh, no. Jeg tror, del med det er dem. Oh, no. Nu er de i hvert fald væk. Altså, det er bedst at gøre den sådan der, fordi så kan vi køre ind der fra marken af. Eller hvad? Kan vi tage den der? Oh, no. Så er I skal. Wumpty-bumpty, så er vi sgu i svinebusiness, gutter. Og her, der har vi en masse af det her møg, vi skal bruge. Det her, det må næsten være produkter.
mad, der skal i her. Når det er mad, der skal i her, så skal der vand i her, åbenbart. Der er allerede vand i, eller hvad? Ja, ja. Det er sådan set fedt nok, så nu har vi sådan set good to go her. Det her, det må være møg, der kommer op i her. Åh, det bliver lidt forfærdeligt at komme ind der med en traver, tror jeg. Men ja, nu må vi se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå. I hvert fald, vi har... Ej. Er det en grisehule? Stakkels gris. Hvordan ser det ud herinde? Det er delt med godt nok noget billig løsning, det her. Hold da helt op. Aldrig i mit liv har jeg set en fæsende stald. Men okay, ja, det er det jo også den billige, jo. Så det er jo, det er måske... Det er måske fair nok. Men i hvert fald, lad os se, hvordan overledes her. Fordi vi skal næsten også finde ud af, hvad grise de sådan set skal have af foder. Herover der sviner de lidt. Så det er lidt noget må. Som man siger, så lad os lige forordne det, imens at vi venter. Det er også det, der er rart ved at have de her dyr her. Det er, der er som regel næsten altid noget at lave, imens at man alligevel bare går og venter. Det, at de så har lavet det her med huset, at man lige kan speede det hele en yderligere tal længere op, det er altså bare mega fedt, når det er sådan, fordi det ikke altid der er noget at lave. Altså meget lækker, den her lille bobcat her. Det er sådan set fedt. Here we go. Sådan der. Og så må du altså godt til at komme i gang nu. Der kom den. Super. 7-7-7-7-7-7-7-7-7-7. Sådan der. Jeg kom til at tænke på, noget af det, der er lort, det er lidt, at jeg tror, mine guttermænd arbejder. I er nok ikke så glade for at køre her, kommer jeg lige i tanke om. Men ja, nu må vi se, hvad der sker her. Og kan vi overhovedet komme igennem her med vores kæmpe John Deere-monstrum her? Hold da helt op. Ej, det ser ud til at gå. Det ser ud til at gå. Sådan der. Vi tager lige og kører herind. Og så tror jeg lige, vi tager de første selv her. Det giver vist mening. Nu rammer jeg grisestallen. Det var ikke meningen. Så vær ordentlig. B og V. Eller hvad? Nej, overheader. Sådan der. Og vi kører. Okay. Bruger vi slet ikke noget af det, eller hvad? Jo, vi gør så, når vi kommer ned her. Sådan der! Det er fordi, at den er lidt, den er lidt skæv. Det er lidt ujævnt her. Men sådan det, nu engang. Og vi spreder ud her, det er sådan set bare fedt nok. Så se her, det jeg tænker, det er lige at tage hele kanten rundt om. Og så til sidst, så laver vi... så uddelegerer vi arbejdet til, til en rigtig dygtig landbrugschauffør, havde jeg sagt. Lad os lige prøve at se her. Sådan der. Det er altså det, der er så fedt ved det her spil her. Det er, at man skal producere noget. Det kan jeg altså godt lide. Det er altså vildt fan af. Og så også det er jo en altså landbruget, det er jo en vigtig ting i vores samfund. Altså, prøv lige at se, hvis vi ikke havde landmændene tilbage i 1600-tallet, dengang, hvor der var godsejere og alt muligt. Så havde det godt nok, så havde det set stramt ud, kan man sige. Prøv at se, man kan jo ikke engang uden... Altså, man kan jo ikke lave mad, man kan ikke brygge øl uden landbruget, altså. Prøv at dæv den der. Og lad os prøve at se her. Der! Here we go! Jamen, det er simpelthen, det er smukt. Sådan der. Jeg er lidt spændt på, om der overhovedet er en vognfuld på den mark her. Men det er jo det der, altså når det er sådan, at jeg ikke bruger kunstig eller kunstgødning eller noget, så har det jo noget at sige om, at den ikke... at den ikke giver så godt. Så derfor så gælder det jo om at bruge en form for gødning. Men det har jeg jo først lige fået økonomi til at sætte op nu. Og nu skal jeg bare have fundet ud af med grise. Jeg skal nok også have et vandtårn, tror jeg. Ja, næsten. Det nytter jo ikke noget, hvis de ikke har vand, tænker jeg. Men det kan vi lige slå op efter her om lidt. Se her. Og så der. Tager vi lige en tur mere. Der var noget der. Det gider jeg ikke se på. Jeg kan ikke have det her ude i kanterne. Jeg kan ikke have det. Sådan der. Og så drejer vi det.
så den der vinder lige på en tallerken. Og whoop whoop. Skal vi ikke bare se at blive færdig? Sådan der, jeg har prøvet lidt at lege med at få hyret en, men jeg er ikke sådan helt tilfreds med, hvordan han vil vinde og alt sådan noget. Men det er jo det, altså han gør det jo bare på den måde, som det vel rigtigt skal gøres. Og jeg sidder bare her og fjoller lidt rundt med at køre i cirkler her, så det er sådan set fedt nok. Men i hvert fald, vi kører stille og roligt her. Og får fucket lidt op her, så det ordner vi lige hurtigt. Sådan der, vi har faktisk næsten en fyldt majtasker faktisk. Så det er faktisk ikke fordi, at det er helt dårligt, som man siger. Så jeg tror nok hellere, vi må få den store bil herned med vores ged her. Prøv at se, om vi kan gøre noget her. Der ligger en hund, der vi lige skal passe på. Sådan der. Og så skal vi simpelthen bare rundt her. Og det kan vi jo takke vores nye monstrum af en svinestald for. Så det er sådan set fed nok. Kører ind over mark. Der vi ikke lige komme rundt her. Så er vi sådan set good to go her. Whoopty. Yep, så har vi simpelthen en hel vognfuld, så det er sådan set lækker nok. Den skal vi faktisk bare have solgt. Det gør vi så lige til sidst, så jeg parkerer lige stille og roligt her. Og løber over til mig, taskeren, som der lige klarer det sådan her. Lad os se her. Whoopty. Og så kører vi bare. Der er eddermænd, der er stadigvæk meget i. Det nice, det der lige før, jeg skal overveje at sælge to vogne, faktisk. Men ja, nu må vi lige se, hvad det bliver til. Nu tager jeg i hvert fald lige det sidste her. Sådan der, så er vi sådan set klar til at køre op og læsse af her. Og det tror jeg bare, vi gør med selve majtaskeren her, så vi kører den her vej. Oksen! Der, ja! Yeah. Sådan der, rundt med det svin der. Og så er det lidt, det bliver lidt spøjst det her. Men nu prøver vi lige at se, om jeg kan gøre det herfra. Det kunne sådan set være fedt nok. Sådan der. Og whoopty, så skulle hele siloen faktisk gerne være fyldt op her lige om lidt. Og så kan vi begynde at tænke lidt på at finde ud af, hvad vi skal have sået ellers til næste gang. Fordi det er jo også det her med, at man skal sådan variere sin såning lidt for at få bedst muligt udbytte ud af det. Herne. Prøv at se her. Der var den. Grise simpelthen. De skal have. Lad os lige prøve at købe en. Vi køber sådan to her. Space confirm. Sådan der. Så har vi to svin, der går herinde. Og de har jo selvfølgelig ikke noget mad eller noget. Så derfor gør vi sådan her. To. De skal bruge noget cleanliness, noget water, og de skal bruge strå også, de skal bruge korn, wheat, barley, soybeans, potatoes og sugar beets. Okay, fair nok, så de skal bruge noget strå også. Nå, men hvis nu vi lige får sørget for, at de får noget barley her, eller noget wheat i hvert fald. Lad os lige prøve og se, hvad der sker her på Dautessa. Sådan der. Lad os lige prøve at se, hvis nu at jeg kører herop. Prøv lige at vente lidt, jeg har faktisk en idé, fordi jeg mener faktisk, at jeg har noget liggende. Nej, masser. Ja, sådan der. Så holder vi lige her et eller andet gang her. Sådan der. Tager vi lige den her. Fordi jeg har noget herhen. Jeg ved ikke, om det er strå eller hvad det er. Men lad os nu lige se, hvordan og hvorledes vi kan få gjort her. Sådan der. Ja, bare noget mere. Sådan der. 1000. Simpelthen. Sådan der. Sådan der. Det er faktisk det hele. Vi prøver at se, hvad vi kan gøre her. Altså, jeg tror, det er strå, det her. Må være helt ærlig. Så jeg ved ikke, om vi kan fodre det med dem, eller hvad vi kan.
Lad os lige prøve at se her. Lige her. This action cannot be performed her. Nå! Så vi... Jo! Prøv lige vent. Nej. Hvad? Det kan vi ikke. Sådan der. Okay, vi har simpelthen noget strå her, vi ikke ved, hvor vi skal gøre af. Det er lidt noget møg, faktisk. Så vi kører lige tilbage med det her. Fordi så tror jeg nemlig, at det bedste, vi sådan set kan gøre... Sådan der. Så kan du få lov til at stå der. Og du er her med den her. Super. Jamen skal vi ikke lige få, få fundet ud af, hvad vi skal have sået? Altså, der var nogle sojabønner. Nu ved jeg jo selvfølgelig ikke, hvad det var, vi havde her. Det var det der. Så hvis der er sådan, jeg planter nogle sojabønner der, dem har vi allerede 10.000 af. Det er måske ikke helt dumt at bruge det igen, tænker jeg. Så den prøver jeg lige at se, om jeg kan finde her. Den var der. Super. Og så tror jeg faktisk, at vi gør sådan her. Og så vender vi rundt her. Hvis jeg må. Det må jeg ikke. Sådan der, op med sig. Okay, det er virkelig irriterende sted, det her, vi har fundet her. Okay, vi prøver lige at køre herned så en gang. Sådan der. Og så kan han lige få lov til at køre her. Stille og roligt med noget sojabønner. Det er sådan set fedt nok. Og så hopper jeg lige ud en gang. Og det ser ud til, at han klarer det okay. Ja. Han sover, ja. Så det er super. Det er super duper. Det næste, vi skal finde ud af, det er, at vi skal have fat i noget. Kan jeg unload fra den her mund? Se om vi overhovedet kan komme derop. Det tror jeg faktisk ikke engang, vi kan. Men jeg kan da smide noget af i hvert fald. Og så kan min bobcat jo komme hen og samle det op og putte i. Fordi så har de da lidt... Ej, det var da irriterende det her. Hvad at den går på her? Så bakker vi. Og nå, så kører vi hele vejen rundt her. Whoopty. Okay, det er det her, der er lidt et problem. Det er, at vi skal køre sådan stille og roligt her. Sådan der. Og sådan der. Lad os lige prøve at se her. Jeg kan få lov til at køre den her vej ind, så. Det må jeg ikke. Hvad så, hvis jeg trykker U? Hvad sker der så? Nå, hvis jeg lige gør sådan der. Sådan der. Har vi tippet lidt? Hvor er det? Nå, det er der. Okay, fair nok. Så det vil sige, at vi har lidt der. Super duper. Så det, der nu er planen, det er at køre ned og så få fyldt vognen op her. Og det gør vi nemlig om på den anden side her. Kan vi ikke få lov til at få fyldt op eller noget? Oh, det kunne vi der. Lad os lige prøve at køre herhen. Sådan der. Det var da irriterende, det her. Jeg prøver lige at dreje rundt her. Kom der, så lige under den der. Irriterende, det her. Kom så. Ja, start filling. Bare lige. Ja, start for det jo den der. Sådan der. Så er vi med der. Så skal vi bare lige have den her.
Sådan der. Og så kører vi, og Emil, han passer på, at rotterne ikke kommer og tager vores ting her. Og æg, de bliver også bare leveret en masse her, så det er sådan set fedt nok. Så det vi gør nu, det er, at vi snupper det her i et snuptag. Sådan der. Prøv at komme til at spille noget der, gør ikke det? Jo, det gør jeg. Tag det med op også. Det må jeg ikke. Nej, okay. Sådan der. Det var da. Er det fordi den er fyldt, eller hvad? Det må det jo næsten være. Nå, vi tager den bare to gange, så. Det er okay. Sådan der. This action cannot be performed her. Det vil sige, at den må ikke få noget her heller. Ej, nu er jeg... Nu kokser jeg altså rundt i det. Vi kører lige ned og får lavet det her. Og så prøver vi lige at kigge igen på, hvad hulen det er for noget foder, de skal have. Fordi så vidt jeg er orienteret, så skal de vel have noget powerfood også, eller et eller andet, men ja. I don't know. Prøv at se, om vi kan komme herop. Eller om John Deere, han står i vejen. John Deere står i vejen. Men det stopper os ikke. Sådan der. Lækker. Sådan der. Ned med sig. Sådan der. Okay, here we go. Nu skal vi bare lige have det her på plads, og så har vi i hvert fald bare lige nok til det næste lange stykke tid. Så det er sådan set fedt nok. Vi har gang i noget sojabean på marken. Det er sådan set fedt nok, men vi skal altså have fundet ud af, hvad det er, vi skal bruge til de her grise her. Fordi det er åbenbart ikke barley, eller hvad det hedder her. Så det er der ikke noget at gøre ved. Sådan der. Han er i hvert fald tømt her. Så vi kører ned. Sådan der. Og han er godt i gang med at ordne det her. Så det er sådan set bare fedt nok. Så det jeg sådan set skal, det er at hen til dyr her. Lad os lige prøve at se. Pigs her. De skal have korn, wheat, barley, soybeans, canola, sunflowers, potatoes og sugar beets. Det er simpelthen deres food. Så det vil sige... at korn, det er altså 50%, men jeg har ikke rigtig materialerne til korn her. Feed them a mix of the following foods for best result, provide all these types. Altså wheat, barley, jeg burde altså have lov til at bruge wheat og barley, så vidt jeg kan regne ud her. Det forstår jeg altså ikke. Det forstår jeg altså ikke, men altså ellers så er der jo ikke andet for, end at se hvad der sker. Men i hvert fald, jeg skal have fundet ud af, hvor det her det sælger bedst nu. Det er simpelthen, er det ikke det her? 8.000, ja. Hvor, det er godt nok nede i, det er nede i pris, kan jeg se. 684 i Port Southeast simpelthen. Okay, Port Southeast, det er jo så hernede af et eller andet sted. Born, real. Spinnery, Port Southeast, det er helt hernede. Så vi skal på lang køretur. Det er sådan set dejligt nok. Så vi kører bare. Sådan der, så er vi simpelthen fremme. Og vi trykker i, hvor vi så tømmer det her barley her. Og ser hvordan at pengene bare skummer ind her. Det er sådan set, det er sådan set dejligt nok. Sådan der. Og det gav simpelthen 2.738 for sådan et læs der. Så det er okay, altså vi har to læs i siloen. Så vi har jo, 9.000 har vi vel lige høstet for, cirka. Så det er sådan set fedt nok, men med det, at vi bruger det på dyrene, så er det jo faktisk en del af en længere stående investering. Så det er sådan set bare fedt nok. Jeps, så er vi sådan set færdige for den her gang. Vi skulle gerne have gang i noget såning her. Han er også snart færdig, så det er jo bare super dubers. Og jamen, så tror jeg, at i næste episode, indtil da, der tror jeg lige, jeg vil prøve... Er de døde? Hallo? Ej, den bevæger sig. Det var godt. Puha. Men i hvert fald indtil næste episode, så vil jeg lige finde ud af, hvordan og hvorledes med mad, hvad de skal have. Men jeg ved ikke, om det er måske her, de skal have mad, og så der, de skal have vand. Det bliver jeg næsten lige nødt til at prøve at finde ud af.
Det giver jo også lidt mening faktisk, fordi den er jo lidt, lidt skrå, den her foderbakke her, så det vil sige, der kan de bedre komme til, uden at, at foder det sådan vælter ud. Den anden, den er jo sådan lidt mere firkantet i det, fordi det er væske, der skal lægge der. Hvorfor kan jeg ikke gøre det der nu? Hvad nu? Jeg har sgu da lige gjort det. Og nå. Whoopty! Så er der eddermame fyldt op. Og også på jorden, ved jeg. Jeg tror bare, det er nemmest at gøre sådan her. Whoopty. Op med sig. Fordi nu ser det ud som om, at det er... det er beskidt her jo, og det kan vi altså ikke have. Lad os lige prøve at se her. Røp. Sådan der. Vi går lige ind i det hele her igen. Lad os lige se her. 100% cleanliness, 1800 liter wheat og barley. Det er sådan set fedt nok. Wheat og barley, det giver en effektivitet på 25%. Ja, og hvis vi så smider noget soybean, canola, sunflowers i også, altså nogle sojabønner, det er så yderligere 20%, så er vi oppe på 45%. Potatoes og sugar beets, den venter vi lidt med, for det er rigtig meget. Og corn, dem bliver vi også nødt til at vente med, fordi det er altså et andet hoved, vi skal have på vores John Deere mærke majtasker, som jeg husker. Så det er jo godt nok, men i hvert fald, vi er godt i gang i hvert fald. Der er 0% productivity, men må ikke, at det bliver... At det sådan kommer til at blive meget, meget bedre. I hvert fald, vi er færdige her med marken. Så det er sådan set... jeg synes faktisk, vi har været rigtig dygtige i dag. Så i næste episode, der kan vi ligesom forvente, at jeg skal ud og have købt et vandtårn. Jeg skal have købt en vandvogn. Det rimede næsten. Og så skal vi simpelthen have givet de her svinemikler noget vand. Sådan, de kan begynde at lave en hulens masse af det her fertilizer, som vi så kan bruge til vores ene mark, som der snart bliver fyldt op af en anden en, tænker jeg. Vi skal i hvert fald ud og have investeret lidt. Og ja, så må vi se, hvad det bliver til. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du så med. Det er mig, som er der, Mr. Fawzi. Og husk nu, hvis du vil se nogle flere videoer, så spark lige på klokken dernede, fordi så får I nemlig en notifikation, når der er sådan, jeg smider noget op. Jeg smider lidt af hvert op, så I er mere end velkommen til at se med. Giv et like, fortæl det til jeres venner, og så ses vi derude. Indtil da. Hej hej!